Nogle få af de løvtræarter, vi dyrker, har flere funktioner. Vi kan nemlig spise frugterne, imens vi venter på, at det bliver nogle smukke kævler. Men nu må vi hellere gå hen der og starte der med at se, om du kommer for sent herop. Og det er du nemlig nok. Fordi det er jo den anden æd din skov art. Ægte kastanje. Og jeg har ikke givet dig at gå derop og kigge. Men jeg tror, der er raslet kilovis af kastanjer ned. Men jeg ved også, at de bliver hugget meget, meget hurtigt. Hunden, han kan ikke lige gå herop. De stikker af helvede. Ja, de er sgu ikke rigtigt til noget. Nå. I nogle år, og på nogle individer, der er nødderne runde og veludfyldte. Det kan også være, at de bliver bedre af de næste hold. Men dem her er så nogle små flade nogen uden indhold. Ja, helt uden indhold. Der er en tendens, i hvert fald over i valnødderne, at jo tidligere de falder, altså de nødder, der falder først, er de ringeste. De nødder, der falder sidst, er dem, der er modnet bedst. Jeg tror ikke, der er noget decideret ulogisk i det. Det her var en, det, man kan kalde en brugt juletræsplantage, som jeg stille og roligt har underplantet med alt muligt. Her står ægte kastanje der, fremragende tømmerkvalitet, stammet kunstigt op, altså FKL-agtigt. Og derhen der står min eneste store sorte valnød og vifter med de der mange artede blade på. Godt. Der kom den der nød i den størrelse, vi gerne vil have. Og sådan en her er rent faktisk spiselig, altså frisk. Og de modner så i jorden eller i tørremaskinen, eller hvor det er, til en brun farve, kastanjebrun. Men det er sådan her, de skal se ud. Og det er så fra det individ, der står det her. Igen, det er frøplanter. De er lige så forskellige. Læg mærke til, at det faktisk typisk er enkelt kugler. Så der er typisk ikke ret mange frø i. Og så har den åbenbart bedre kunne lave færdige nødder. Det er en af mine ikke så vellykkede idéer. Det er sådan, at jeg forsøger at dyrke kvæder, som er en frugt. Hvad fanden er det, den hedder? Sidonia oblonga. Det er en frugt, jeg sætter meget stor pris på. En stor, gul pære. Du tog vist nogle billeder af den. Med en parfumeret duft. Jeg elsker at lave kvædemarmelade, og elsker også at spise det. Og de er dyre. Det går ikke særlig godt med at dyrke dem her på Risager. Men så er der det, at man poder ganske mange pærer på en grundstamme af vild kvæde. Og så spurgte jeg en planteskomand, så kan jeg sgu bare købe nogle grundstammer. Og så købte jeg nogle grundstammer. Og så er det meningen, at de skal lave vældig hvide kvæder. Og de har stået her i 10 år. Det ser ikke videre lovende ud. Det her lille pomet her, det kan godt bruges som en illustration af konflikten mellem frugtavl og skovbrug. Man får bedst frugt, når der er fuld sol på. Man får bedst frugt og flest frugter. Og problemet er, at frugttræerne ikke gror særlig højt. Dem her gør, hvad de kan. Og at skovtræer bliver høje. Så nogle af de træer her har et problem, og det har de med de to, der står her. Og det er rent faktisk tyrkisk hassel. Så vi er jo ved at nærme os, at hvis jeg vil forsøge at lave æbleavl herinde, og jeg har jo æbletræerne, så skal jeg skove de der tyrkisk hassel. Det kommer ikke til at ske, mens jeg er her. Det her er i øvrigt en tyrkisk hasselnød. Og det er jo sådan en hase, som det hedder, som i modsætning til almindelig hassel, som jo er, hvad skal vi kalde det, et ark papir, eller sådan noget, den er tynd i vævet, der er den her en kødet hase med altså den er meget tyk, saftig og bøvlet. Godt. Og nøden er jo så mindre end en storfrugtet hassel, selvfølgelig. Til gengæld har de et højere fedtindhold, så de svinder mindre. Og de tyrkiske hasler, whoops, de ligner sgu en flagstang. Det er min oplevelse, at alle de tyrkiske hasler, vi planter, det er, de er rigtig glade for at være retstammede og fine, og det ser ud som om, jeg kan lave noget rigtig smukt tømmer af dem. Og det kan vi godt lide. Og valnød for øvrigt er det mest lysreagerende træ, jeg nogensinde har mødt. Dem her, de står under åben himmel.
på en sydskråning, og de er alle sammen, hvad hedder det, præget af, at de godt ved, at solen den går den vej rundt, ligesom en solsikke, en tornesol, som det hedder. Man kan ikke lave ret valnød i fuld sol. Man kan lave glad valnød, store grene, og i virkeligheden også en stor nødeproduktion. Men man kan ikke lave ret valnød. Det kan man kun lave i halvskygge. Så det er sådan et demoprojekt om, at det kan godt være, at man laver nødder her, det gør vi. Men at man laver ikke kævler, selvom der er ingen steder, jeg har skåret så mange grene af som her. Så den var tænkt som et afskrækkende eksempel egentlig. Af en meget ukendt årsag, så har jeg bestemt mig for at plante en række valnød op og ned af en 2 meter bred grøft mod syd, hvor de fleste valnødder sidder på sydsiden. Hvor smart er det? Men sådan er det. Vi dyrker vores bomulder rigtig, rigtig længe. Jeg tror, jeg skal have jaget på det herhen. Og nu går vi og vader i asiatisk valnød. De er både spiselige, altså i modsætning til sort valnød, som jeg aldrig nogensinde kunne få ud af en skal, og så grå valnød, som er virkelig mystisk at få ud af sin skal også, så er det her asiatisk valnød, Juklans ailantifolia, og den nød er både spiselig og god og til at håndtere. Den kan man åbne uden problemer og uden at komme til skade. De har så den fordel, eller at de bærer nødderne i nogle relativt lange klaser. Så som man siger, det bliver til noget, når man er ude og samle nødder. Her står den dyreste plante, jeg nogensinde har købt. 700 kroner koster sådan en skæv en her. Og der var den nok sådan her. Det er en asiatisk valnød, Juklans ailantifolia, og så hedder den var cordiformis, som betyder noget med hjerte. Og den hedder hjertenød på dansk, fordi den har valnødderne siddende i sådan nogle meget, meget smukke hjerteformede skaller. Og vi regner med, at vi bliver voldsomt rige ved at guldbronzere dem og hænge på juletræer. Eller også noget. Det her, det er morbær. Karakteristisk med sine hjerteformede blade her. Der findes en, der hedder sort, og en, der hedder hvid morbær. Så vidt jeg husker, at det her er en hvid morbær, det kan man huske ved, at bærene er sorte. Og det er den, der man fodrer silkeorme med bladene. Så laver de silke. Jeg tror ikke, der er flere frugter i det her fald. Det er så de valnødder, jeg i kraft af en meget venlig mand fik med mig hjem fra en tur i Rumænien for 17-20 år siden. Og grund til, at jeg ville have dem, jeg så nødderne, det var, at nødderne var meget store. Og dem kan vi lige gå hen og se på, hvis ikke de er faldet ned. Sådan ser den ud i forhold til min hånd. Det er en jævn stor valnød. Og de ser ud som om, de modner senere. Og de ser også ud som om, de modner med lidt problemer. Men det må vi tage, når vi er der til at komme. Det ser ud som om, der er en dobbeltnød der. Men det er første bæring, altså, så de er kun lige begyndt. Jeg går ud fra, at de øver sig lidt endnu. Det vil være klogere at have haft sine nitrilhandsker med. Det er sjovt, hvis man har en ejendom, på, som jeg har her på 15 hektar. Hvis man planter det til, så bliver den meget større lige med sammen. Okay? Du kan også se, vi har ikke gået rundt så vildt mange hektar, der er mig endnu. Men vi har jo gået og snørklet vej og set nye ting. Så kommer vi til de grå valnødder. Og de står der, de ligner jo egentlig en bæverasp i barken her. Også ligesom sort valnød, en art fra det nordlige, fra det østlige Nordamerika. Og derfor en art, som er sådan et sted fra, hvor jeg egentlig ikke tror, at det kan lykkes særlig godt at dyrke nordøstamerikanske træarter heroppe i Vendsyssel. Ikke fordi vores vintre er for kolde, men fordi vores sommer er for kolde og for korte. Og jeg har så 2 fine individer, som jeg selv har stjålet i Litauen, og de har det rigtig fint her. Altså dem, vi udnytter nødderne af, det er Juklans regia, altså almindelig valnød. De andre arters nødder er egentlig alle sammen spiselige, men voldsomt vanskelige at få ud af
af skallen. Jeg har læst, at den største værdi ved sort valnødsnødder, det er grunden af skaldelene, som man bruger til at polere rustfri aksler med. De kan polere uden at risse. Men det er aldrig lykkedes mig at få en sort valnød ud af skallen, uden at komme seriøst til skade i forsøget. Men ellers så gør man jo sådan, at når man har fået sine valnødder høstet ind, så fortørrer vi dem. Og så laver vi det, der hedder nøddebonkning. Så bonker vi dem med et stumt redskab. Og så putter vi kernerne ind i tørremaskinen igen cirka et døgns tid. Og så lægger vi kernerne i et henkogningsglas med tæt låg. Og så mugner de ikke, og så er det en herlig snack, som i princippet kan holde til jul. Og det kan de også hos os, i hvert fald dem, som min kone gemmer for mig.